Vores hold i Lukaku's Adventure er efterhånden ved at være på plads. Som I kan se på skærmen her, har vi nemlig allerede fået vores første sjældne guldspiller på holdet. Det var sidste episode. Det var Rafinha. Jeg glæder mig utrolig meget til at bruge ham i den næste kamp, vi skal ind i. Som I kan se i alt, det er altså kun... Ja, hvor meget altså? Det er sådan 9 spillere, der skal opgraderes til rare guldspillere. Så er vi faktisk færdige med serien. Jeg kommer desværre ikke til at tage special cards med. Det vil sige 9, så 9 enten mål, assist eller sejre er det, som vi kan få os oplægge på, og som kan give os ligesom det allersidste, vi mangler. Så ja, der er faktisk lige en ting, jeg vil snakke om meget kort, bare lige et par sekunder. Det er, der er mange, der spurgte, hvor bliver kongen af Premier League af? Jeg har faktisk bare ignoreret kommentarerne. Meget kort, så vil jeg forsøge at finde ud af, hvad der skal ske med den her de næste par dage. Så I får en opdatering på et eller andet tidspunkt. Jeg vil bare gerne lige, så altså basically det jeg siger, det er, at jeg ved det ikke endnu. Men det er mere bare lige så, I ved, jeg har det i tankerne, jeg har læst jeres kommentarer. Vi ser lige, hvad der sker, okay? Bare lige have noget, hvad hedder det så, patience, noget tålmodighed, bare en lille smule endnu. Beklager, jeg skal vente så lang tid, men jeg lover at finde ud af noget i hvert fald. Anyways, holdet til Lukaku's Adventure, det er det, det skal handle om nu. Vi skal sådan set bare, ja, ind og spille vores første kamp i den her episode. Og holdet, vi står overfor i første kamp i den her episode, ser således ud. G. Jesus Christ, det er et godt hold. Og han, hvad havde han, Varane og Kimpembe i forsvaret? Oh yes, oh yes. Stærk det der, Bergwijn. Benrahma, afslutningen, Benrahma, gør det til 1-0, mand. Kom nu. Sikke dog en start, det der. Den start kan så rimelig hurtigt gå væk igen, hvis han scorer her, han... Han scorede simpelthen på kickoff. Åh, det er godt lavet. Det er godt lavet. Jeg kan ikke få lov til at styre den spil, jeg gerne vil have. Men heldigvis redder Gullini os igen. Som han har gjort mange gange før. Det er godt det her. Det er godt det der. Okay. Målet blev... Okay. Blev Jutin på skidtet instantly? Hold da kæft, mand. Så er det Lukaku, Big Rom, afslutningen der, oh my god, den afslutning er lige godt taget af Fantasar. Jørgen sparket lige bagefter, ui, den lå ikke så slemt igen. Rafinha ud frem og højre skøjten der, og igen er det Fantasar, det går op med en redning. Hvorfor trækker min spiller ikke offside'en? Oh my god, og Fekir hat-trick. Han er også sindssyg. Det er et sindssygt godt, han er. Men legit... Altså, jeg skubber frem med min ene forspiller. Min anden forspiller, han står og tænker... Yes, jeg står bare hernede, helt stille. Stille og roligt. Slag ikke træk offside'en. Altså, Jesus fucking Christ, man. Oh my god, Lukaku, det er utroligt. Det er utroligt, vi er så tæt på, men... Ja, han starrer. Han tager sgu. Han tager sgu det, der kommer derinde. Jeg kan ikke få lov til at styre. Jeg kunne ikke få lov til at styre den spiller, der skulle dække Benzema op. Okay, ja. Jesus Christ. Okay, nu går alt så også bare ind. Altså, det var utroligt. Når Kimpembe scorer, så ved du, der er en, der ikke er, som det skal være. Ui, Benrahma. Øj, det er søn. Hvis den er gået ind, så havde det været opgradering der i hvert fald. Kom on, Lukaku. Du ikke score her. Du ikke fucking score her. Thank fucking god. Det var det mindste en opgradering der. Jesus. Oj. Oj, det var synd. Sidste mulighed her. Lukaku, kom nu lige en base mere, Lukaku. Oh my days. Hvordan fuck tager Fantasarden der? Jesus Christ. Okay, vi scorer så et godt mål her. Hvad er efter? I mean... Faktisk godt hældet ind af Bergwijn, men vi kan ikke bruge det til så meget, altså det er så hvad det er. Der bliver vel ikke engang smart for i dag med det samme her. Så vi taber 6-3 her desværre. En kamp, hvor ja, en faktum er, hvor vi møder bare en med et bedre hold. Der er ikke så meget at komme efter der. Det der faktisk irriterer mig lidt, det er, at jeg føler vitterligt, at jeg spillede bedre, da mit hold var dårligt. Altså jeg spillede literally bedre, da jeg havde sådan sølv- og bronzespillere. Sådan efter vi har fået alle de gode guldspillere ind, og også nu og Rafinha, så synes jeg faktisk bare, det kører helvede til. Altså, men altså, over det set, jeg synes egentlig, vi spiller ret lige op med ham, og vi har også flest expected goals, ikke fordi vi skal sidde og gøre op i sådan noget der, men
Amin, jeg synes egentlig, vi var bedre. Igen, han har bare lidt bedre hold. Sådan er det. Men vi får en enkelt plads med Lukaku. Det er en enkelt opgradering, I guess. Stadigvæk bare, ja, det er slet ikke godt nok. Og som sagt, en enkelt opgradering blev det altså til. Og jeg tænker, den er ret oplagt. Vi skifter Benrahma ud. Han har ikke været særlig god for os, faktisk tværtimod. Jeg har været meget skuffet over at bruge ham. Ikke fordi han er det bedste kort anyways, men jeg forventede, trods alt, at han var lidt en opgradering. Jeg føler slet ikke, han var en opgradering på ham, vi havde før, som var Ulisse, mener jeg. Det er stadig for Gud og købt vores anden sjældne gudspiller på holdet her, som er Kai Havertz. Jeg tænker, ja, hvor du er, fuck it. Decent rating. Han har decent stats all round. Fischer skills, Fischer svag fod. Det kan et eller andet. Jeg tænker, han må kunne et eller andet. Vi håber i hvert fald, vi krydser rigtig meget fingre. Og ja, altså, hvilken anden bedre måde at prøve med på, end ved at bare hoppe ind i anden og sidste kamp i den her episode. Og i den kamp skal vi møde, skal jeg se, bliver det et OP-hold igen? Det bliver faktisk ikke for en gang skyld. Vi møder Premier League-hold, som har os lige Neymar på kanten. Og en meget offensiv midtbane. Ja, okay. Interessant. Okay, lol. Okay, kan vi starte godt ud her? Kai Havertz måske? Ja, det kan vi da. 1-0 til os her engang. Assist af Lukaku. Det kan noget. A few moments later. Oh my fucking god. Se, det her, det er en af grundene til, at jeg også titler lidt op til den her serie her. Det er fordi, inden jeg gik ind i den kamp, hvis jeg spillede lige før, så mødte jeg også en, der virkelig quittede efter sådan 1 minut i kampen. Nu møder jeg så endnu en. Og så quitter de efter 5 minutter. Ja, det er fedt. Og problemet er bare, jeg vil rigtig gerne afslutte den her serie, når det er det her, jeg er op imod. Når jeg enten, når de to ting, jeg kan møde, det er enten kan møde et hold, som er vildt, virkelig godt, hvor jeg bare bliver kørt over, taber 6-3, eller jeg kan møde et hold, som jeg faktisk kan slå og spille, eller mindst spille lige op imod, og måske også slå. Og så, ja, så quitter de efter sådan et par minutter, fordi de er nogle fucking pussies. Altså, kom nu lidt ind i kampen her, mand. Oh well, sådan er det. Det bliver jo så til en sejr, et assist af Lukaku, og det blev ikke mindst også til et rage quit. Et rage quit, det vil sige, tre opgraderinger i alt skal vi altså ud og have fat på. Vi kan lige gå ned og kigge på holdet her engang. Tre steder, vi kan opgradere. Hvor skulle man måtte gøre det? Altså, de oplagte er måske bare at køre på noget angreb. En ny venstre kant, en ny center midt, og en ny center midt. Er det ikke, hvad det vil gøre? Jeg tror, det vil gøre. Mine damer og herrer, byd velkommen til de tre nye spillere ind på holdet. Ved du, at bruge Havertz i en enkelt kamp, kan man sige. Han scorede, det tæller selvfølgelig, det står ikke på en statistik, fordi det var en venskabskamp, men han scorede en enkelt base, hvilket gør, at vi får en, som sagt, en upgrade på grund af Lukaku assisteret. Vi fik sejren, og vi fik egentlig mindst også et rage quit, så skud til Havertz, for det er fab. Ja, woo, let's go. Ja, okay. Anyways, vi har så købt tre nye spillere ind, eller det vil sige, jeg har købt to nye spillere ind, en af dem havde der i klubben, og det er altså Wilfried Zaha. Boys and girls, dyrtigt det kort, der er syg pace, syg dribling, og ikke mindst 5 channel skills. Glæder mig utrolig meget til at prøve ham. Tænker, han er trods alt en lille upgrade på Bergwijn derude. Bare en lille bit smule i hvert fald, så det glæder mig rigtig meget til at bruge. Og så har vi ude at købe lidt nye spillere. Først og fremmest Paul Pogba her. 20k købte jeg ham for. Også en 5 channel skiller, vi får ind på holdet her. Godt allround kort, faktisk. No joke. Jeg tror aldrig, jeg kan huske et FIFA, hvor jeg har brugt Pogba på. Altså, jeg tror, han er sådan en af de spillere, som alle altid plejer at have på deres hold, men som jeg aldrig nogensinde har på mit hold. Well, det skifter, det ændrer sig altså i dag. Paul Pogba, velkommen til holdet. Og så har vi også, bare lige for at bringe lidt defensiv stabilitet ind, har vi også købt Rodri her på den anden centrale midtbaneplads, som også har et sindssygt godt kort. Jeg har brugt det før, jeg brugte det også meget i FIFA 21. Insane kort, god højde, god defensiv stats, og manden er altså også bare bag styrk lige den, hvad hedder det, den styrke, der kom op på 86. Jeg troede faktisk, den var højere, to be fair. Jeg sad og hypede den virkelig meget op, og så jeg troede faktisk, den var på 90. Ja, så det er faktisk et akkurat der, men stadigvæk decent, og generelt er hans kort også bare utrolig godt. Vi kan jo lige lave ham om til en CM nu. Vi er i gang her, så får han 10 kemi, ikke mindst. Så ja, det her det er holdet, mine damer og herrer. Tre nye spillere ind, som der er tre rigtig, rigtig gode spillere. Det der er så fedt ved nu, at vi kan få de her sjældne guldspillere, fordi der er ikke nogen begrænsning på. Altså, når det er sølv- og bronzespillere, så er der bare en ratingbegrænsning på. Når det er non-rare spillere, jamen, så bliver det bare ikke højere end de der 283, hvis overhovedet der. Her, der kan vi, det er kun grænserne sat af, hvad jeg egentlig har lyst til at bruge coins på den her serie her. Så ja, jeg glæder mig utrolig meget til at få den prøvet. Jeg vil dog sige, serien slutter, eller ikke serien, episoden stopper allerede her, og det er simpelthen den årsag, at normalt ville jeg måske have taget en ekstra kamp. Jeg har simpelthen ikke tid til at gøre det, fordi den her episode er allerede gået sygt lang over tid, fordi jeg i første kamp virkelig mødte nogen, der kunne efter 1 minut. Så jeg skulle så bruge tid på at komme ind i kampen og ind i en ny bagefter der,
Og så ikke mindst også det her nu, hvis jeg skulle sidde ind i en ny kamp igen, så ville jeg bruge alt for lang tid, fordi jeg er lidt presset på tid i dag. Desværre er det, det skal være sådan, men det er desværre noget, der er ude af mine hænder, kan man sige, når folk vælger at quit. Ja, det er bare pisse i tæerne. Sådan er det. Ikke så meget at gøre ved det. Som sagt, her er holdet. Næste episode kommer heldigvis meget, meget snart. I skal ikke vente alt for længe på det i hvert fald. Og så kommer der også en opdatering omkring kongerne af Premier League. Men ja, for nu, mine damer her, er der så ikke andet at sige end selvfølgelig som altid. Tusind mange gange tak, fordi at I så med os sammen. Hvis I nyder denne video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.